Se, du sidder og venter. Den 8. kommer ind her, Maleka, så er vi klar til Al-Jamali Sceptre Stakes 2021. Der er starten gået med en god starter nummer 7, Tigers Carl Ras. God starter træner Zeta, der skyder frem, og indvendigt et Lea også godt med. Nummer 3, Nasetta frem indvendigt. Nummer 1, Lea ude i banen. Nummer 7, Tigers Carl Ras. Også Maleka viser sig op som fjerde. 3, Nasetta kort i front indvendigt ved rails. Nummer 1, Lea svarer op som femte. Nummer 5, Blue Gem. Derefter udvendigt i banen. Nummer 6, Margrethe. Indvendigt sendt med en Angel Bager sammen med nummer 4, Aperola. Men foran er det Lea, Jonna Larsson trænede Lea under Annie Nelson Lindahl, der har tæten udvendig træner, sætter sig helt oppe med Lekka 3. Fjerdeplads fortsat 7, Tigers Carl Ras, der er ikke sket de store forrykkelser, de er tilfredse med deres positioner, de forskellige jockeys her, hvor de går ind imod opløbssvinge. Har taget langsiden ned med et Lea i front, udvendigt 3. Nasetta, der har været fremme hele vejen, udvendigt Maleka. Tigers Carl Ras, Margrethe trækker tættere op med noget i hænderne der, også hos Per Anders Gråberg. Blue Gemler indvendigt Aperola, sidst i feltet 2 cent med en Angel. Men lad os kigge frem på 3. Nasetta, der har fået kommandoen på nummer 1, Lea, udvendigt Maleka. Margrethe, Tigers Carl Ras er der bagved. Lad os se, om der kommer andre op, og der skal være med i line. Det er 3. Nasetta, der viser dem vejen på vej ind. Maleka går helt op. Maleka op udvendigt på Nasetta, så er der rettet godt op. 7 Tigers Carl Ras er der bagved, så kommer Margrethe. Det er Maleka, det er Nasetta, det er Margrethe. Det er de tre, vi forventede, der skulle dyste her i Al-Jamali Sceptre Stakes. Nasetta, Maleka, Maleka er taget over, så kommer Margrethe. Margrethe, favoritten er gået forbi. Maleka her midt i opløbet. Nummer 6, Margrethe og Per-Anders Gruppe er på vej hjem mod søjeren i Al-Jamali Sceptre Stakes. Maleka er slået med en 3-4 længder indvendig. Blue Gem kommer godt, men det er Margrethe, der vinder løbet. Gør det foran nummer 8, Maleka. Derefter 5 Blue Gem, så 3 Nasetta og 4 Aperola, tror jeg, er femte.